Også. Jeg har altid haft en drøm om at komme til at avle æsler. Jeg ved godt, det lyder helt åndssvagt, men jeg synes, æseløer er fantastisk søde. Og rent faktisk mener jeg, at det ved hestens ører er alt for små. Og jeg vil arbejde for, at store ører bliver en del af avlsmålet næste gang, vi skal have revideret vores avlsplan. Det er allerede en del af avlsmålet, avlsplanen, at vores heste skal have store øjne, så de bedre kan se. Nu synes jeg, det er på tide, at vi går til næste niveau og arbejder for, at hestene får store ører, så de bedre kan høre. Jeg er sikker på, at det også vil styrke afsætningen, når vi kommer til at lave et produkt, der helt klart kommer til at adskille sig fra det, som vores konkurrerende avlsvogn laver. Og når vi får gang i vores genomisk selektionsprojekt, så håber jeg, at det lykkes meget hurtigt at få identificeret det gen, der giver store ører, sådan at vi inden for en meget kort tidsperiode kommer til at lave de heste i Europa, der ikke bare er bedst på dressurbanerne og på springbanerne, men også bliver de heste i Europa, der har de største ører. Jeg arbejder på det, og jeg håber, at det lykkes.